Hej alle sammen. Jeg vil lige vise, hvordan man laver en QR-kode. Det første I gør, det er, når I er inde på skrivebordet, så går I op på Google Chrome og trykker 2 gange. Og det skal gøres lidt kraftigere, kan I se. Sådan. Lige snart I er herinde, så taster I op i søgefeltet heroppe. 3 gange www.google.dk. Så kommer I ind på Google, og der søger I QR-kode og trykker Enter. Og så kan I se, så kommer der rigtig mange forskellige. Der kommer faktisk 7.370.000 resultater, hvis jeg kun bruger en af dem. Jeg bruger bare den, der er her, der er nummer 2. Der står QR-kode generator, fremstil din QR-kodes gratis her. Jeg trykker en gang. Og det vi skal, der er nogle forskellige muligheder for at lave QR-koden. Det vi skal bare lave en tekst. Og så er det jo, at dem der får opgaven omkring bare at skrive et minusstykke, de kunne for eksempel bare skrive 32 minus, lad os sige, 21. Og så fremstiller man QR-koden, og så hen til højre kan I se, så er den fremstillet. Nu vil jeg gerne downloade QR-koden, fordi jeg vil godt have printet den ud. Jeg trykker her. Og det her, det gider jeg ikke at bruge. Så jeg trykker lige op på pilen, og hernede til venstre, så er QR-koden faktisk klar. Jeg trykker lige på den her med venstre museknap. Og så kommer der faktisk her, hvor QR-koden ligger. Og jeg kan trykke 2 gange, så får jeg faktisk QR-koden frem. Sådan. Så allerede nu, der kunne jeg faktisk scanne det. Men vi venter lidt. Vi vil lige have printet den ud. Og man kan højreklikke. Så kommer der en menu frem. Og så er det jo sådan, at det står en print. Sådan. Og så er det bare, at I kan skrive udskriv, og så kommer det ud. Og så trykker I der, og så går I hen til kopipemaskinen. Husk at logge ind med unilogge ind. Så får I den ud. Yes. Jeg skal lige huske at sige, at prøv jer nu frem. Lad være med at spørge for mange gange. Hvis I bliver usikre, så kig den her video igennem nogle gange. Yes. Forsøg. Og så det er jo normalt at lave fejl, så det kommer I også til. Men på et tidspunkt, så bliver I superbrugere af det her. Ja, hej.